Så hvad skal det være? Billigere bilforsikring? Eller gratis bilvask? Ja. Lav et pristjek på Alka.dk eller ring 70 12 14 16. Ukrudt, ukrudt, hele tiden nyt. Det er et mareridt. Ja. Nu er der kommet en løsning. Kipper El fra Bayer Garden fjerner både planter og rødder, og som det eneste middel på markedet, holder det ukrudtet væk i 4 måneder. Kipper El er enden på dine ukrudtsmareridt. Så brug din sommer på at nyde haven i stedet for at luge den. Kipper El fra Bayer Garden. En behandling er nok. Alt er mere sjovt med slotspil. Ja. Log ind hos Dansk 777 og få 20 gratis spil. Dansk 777. Det myldrer med nye varer i Fakta, og de glæder sig alle sammen til at møde dig. Hey, er du også ny? Ja, jeg er lige startet med på køl. Det er bare så skønt at være ny. Jeg tror, jeg skummer over. Så lige nu får du 15% på vores nye store udvalg af kaffekapsler. Eller Rexona til vores Fakta, fordi vi lytter til vores kunder. Nogle. Ja. Frederik siger nej tak til reklamer. Men Frederik savner faktisk at få nogle af reklamerne. Bare ikke dem alle sammen. Så derfor har Frederik tilmeldt sig Nej Tak Plus, og får kun de reklamer i postkassen, han vil have. Og det kan du også få på minetilbud.dk. Under et rygestop kan det være stressende, hvis rygetarmen griber dig selv, når du prøver at slappe af. Nicorette Cool Drops med god smag lægger din rygetarm på is, og lad dig holde hovedet koldt under rygestoppet. Den unikke og diskrete indpakning gør, at du kan tage dem hvor som helst, og rygetrangen vil ikke stresse dig mere. Prøv Nicorettes nye Cool Drops sugetabletter. Ja. Mig og min homies, vi får god pris. Nu har vi råd til at ligne nogen for showbiz. Vi kan mobilstil uden dyr, det kan der, så nu er der råd til både kaviar og drikke vand. Øjster går amok med 15 timers tale og hele 10 GB data for kun 119 kroner per måned. For altid. Køb senest 1. juni. Fem af Danmarks allerstørste stjerner bliver hyvet ud af deres vante rammer. I 5 dage skal de bo sammen på et luksuriøst slot i Frankrig. Du spiller alle mine film med til Ingen af stjernerne. Jeg bliver rigtig glad, hvis du liker alle mine film. Bortset fra, at de skal lære af hinanden og fortælle historierne om deres livs op- og nedtur. Det er fucking langt. Det her er stjernerne på slottet. Jeg sidder inde på min nabo Diana Pia Højmands værelse. I dag er det og ser jeg noget på TV2. Han har planlagt alt, hvad der skal ske, lige fra hvordan dagen begynder, til hvad de skal spise og hvad de skal lave. Jeg har mulighed for at like mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive meget glad, hvis man liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så i det. Ja, jeg er helt vildt spændt. Der er kaffe om 5 minutter. Så nu ved I det. Larsen! Hvad så, min ven? Der var du jo. Om 5 minutter, så du tager lidt hurtigt bad. Ja. Og så ned på trappen. Okay. Med en kop kaffe. Okay. Starter stille og roligt. Super. Tjek. Vi ses. Altså lige nu der optræder han som pæn mand i God Aften Danmark, ikke? Ja. Altså, det kan næsten ikke blive pænere. Nej. Men Mikkel er meget mere end tv-vært i jakkesæt. Han er også hippiebarn og søn af eventyren Troels Kløvedal. Og derfor kommer dagen på mange måder til at handle om frihed og udlængsel. Men også om at være far og ægtemand i en kernefamilie. Studieværter er jo sådan, altså de er jo for sit liv smurt ind i sæbe. De skal jo være glade som mål. Det er meget, meget svært at ligesom mærke deres inderste personlighed i det, de laver. Så derfor så vil jeg sige, ham kender jeg ikke.
Ja. Så simpelthen kan smide den, når han er på tur. På trådstur. I halvdelen af mine morgener, så er der tid til lige at finde et eller andet lille øjebliksro derhjemme. Den anden halvdel, der skal jeg op og lave morgen til. Der står jeg ikke op om morgenen, der står jeg op om natten. Men når jeg rejser, når jeg er fri, så synes jeg, at det er lige fantastisk. Det er jeg for alle de andre. Morgen, Mikkel. Godmorgen, Thomas. Godmorgen. Du er simpelthen bolsen brænder ned. Jeg glæder mig til den der. Det er lige sådan en god start på morgenen, jeg lige har fået en kop kaffe. Ja, men det er lidt spisbejde til jer. Ja. Det er igen, det er sådan en tøsedreng noget. Ja. Og skal jeg melde dig? Det er du endelig vil like alle mine film ud på minutter. Jeg vil blive rigtig glad, hvis du liker alle mine film ud på minutter. Så vil jeg blive rigtig glad. Så nu ved I også det. Bare så I ved det.